God aften. Så er min computer låst fire gange i dag. Må stoppe og uploade min American Truck. Nå til 51%. Sidst var 99. Før det er 93. 63. Den låser jeg sådan nu her. Så lad os åbne døren lidt og køle. Jeg tror stadig ikke, der er for varmt på hende. Så lad os bare lave en anden Ukraine-video. Jeg tror, det er for varmt derinde. Det er jo ikke meningen, jeg vil lave min Ukraine-video lige nu. Fordi jeg ligger til Netflix. Skal lige putte min 3 pomfrit-video på. Skal lige slette upload en American Truck Simulator. Pomfrit video del 18 18 19 20 og luk ned. Det er så dag 234, tror jeg. Nej, 35. Dag 235, søndag den 18. oktober. Ikke noget, jeg har kigget på forsiden, Danmarks Radio. Ham der, Elon Musk, han vil genoptage det der. Yes, Elon Musk truet med at lukke for strategisk vigtig internetløsning i Ukraine, men så opstemte han sig. Det er Starlink, tusindvis af små satellitter, et Starlink, sådan et rum-space-baseret bredbånds-internet, som mange astronomer de klager over, fordi de laver lysforurening. Det er tusindvis af små mini-satellitter. Han vil putte tusindvis, 10.000 satellitter over hele jorden. Men de lysforurener, de laver, når du laver observationer for jorden. Med teleskoper og sådan noget, fordi solen laver reflekser i dem og sådan noget. De laver en masse lysforurening, fordi mange af de der teleskoper, de skal stå mange timer. De står mange timer et sted og filmer mod et område. Og så fisser der jo sådan hundredvis af forskellige satellitter hen foran skærmen i løbet af flere dage, de står. Det ødelægger deres rumobservationer. På jorden af med deres to teleskoper. Så dem er der altså mange astronomer, de er altså rigtig sure over de der åndssvage satellitter der. Ellers er ikke noget sådan kæmpe. Inflationen buller afsted, og krisen er anderledes end den vi tidligere set. Yes, og det kan jeg jo bruge, jeg har sådan en video, noget med inflation og sådan noget. Kunne jeg også lave en video af det? Duplikere. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige, fordi jeg er træt nu, og jeg låser Netflix. Jeg har ikke set nyheder, og der er heller ikke en grund til at vente til at lave, fordi der kommer sikkert ikke noget om Ukraine i nyhederne. Jeg vil bare sige, det er så dag 235, og NATO bliver stille og roligt mere og mere involveret i den krig. Både levere våben og politisk og i medier og sådan noget. Det er jo hele tiden, de skal nævne noget med Rusland og Ukraine og sådan noget. Og NATO møder flere gange om måned og topmøder og hele tiden jo. Plus de opruster alle steder mod øst jo. Det som de kalder NATO's østlige front, jo. Så de går sådan lidt krigsberedskab, jo. Nej, altså hvis
NATO kommer i krig med Rusland, jamen så er det jo som 3. verdenskrig. Det synes jeg er en dårlig del af blandt noget software. Nej, det er, de har det som om, det er et eller andet game, det er et eller andet spil. Det er et eller andet spil, de spiller. Jeg ved ikke, hvad de forestiller sig. Det er jo i hundredvis af millioner menneskers liv. Sådan en håndfuld forsvarsminister og NATO og sådan noget. 100 millioner menneskeliv, de gambler med. De står og siger, at de vil udslætte, hvis Rusland smider en atombombe i Ukraine, så vil NATO udslætte den russiske hær. Det er Rusland, der er jo supermagt, de har ikke findes en af nogen. De begynder at sønderbombe deres hær, så de vil svare igen, jo. Og Rusland har tusindvis af atombomber. Så NATO begynder at indsætte Moskva og sådan noget. Så svarer Rusland altså igen, jo. For 10 millioner mennesker. Rusland og NATO skal heller ikke angribe. NATO skal heller ikke bombe eller en storby med 10 millioner mennesker, selvom det er Rusland, jo. Der får millioner kvinder og børn der. NATO skal jo slet ikke begynde at bombe 5 millioner mennesker. Så det er faktisk noget tungt noget at stå og sige i medier, at NATO bliver udslæbt, og hun skal have, hvis Rusland er smidt af bombe i Ukraine. Derfor tror jeg, når de kører den stil, derfor tror jeg, kommer NATO kommer i krig på den måde. Kommer i krig med Rusland. På et tidspunkt på den opsvæmme måde. Selvom de måske ikke har lyst til, fordi de er hele tiden de er på kollationskurs. Hvide Rusland og Rusland er ved at opbygge militære styrker i det nordlige det sydlige Hviderusland. Grænsen til Ukraine, de vil lave sådan noget fælles hviderussisk russisk styrk. Så det kan være, at Hviderusland, her Belarus, nord fra Kiev, det samme sted, hvor det er samme sted, de angreb Kiev i starten af krigen. Der lavede russerne jo også en militærøvelse nord for Kiev og sagde, at det var bare en militærøvelse. Og så gjorde de grin med alle, der påstod, at de var angreb. Og så angreb de jo Kiev den vej for 7-8 måneder siden, jo. Det samme er de gået i gang med nu, men så er det så bare Hviderusland, der bliver involveret, jo. Altså hvis Hviderusland bliver... Belarus, Hviderusland bliver involveret aktivt, angriber Ukraine, jamen så er der jo lige pludselig, jamen så udvider krigen sig. Jamen så er det jo både de baltiske lande heroppe, er naboer til Hviderusland, også Polen jo, har en kæmpe lang grænse der til Hviderusland. Så jeg ved ikke, hvad der sker, det må fremtiden, der sker sikkert ikke noget særligt godt, og nu vil jeg stoppe videoen, vi laver ind i morgen.